Hej, mit navn er Sebastian, og jeg er student her hos Horten. I denne video vil jeg kort lave en gennemgang af to centrale måder at opgøre erstatning på inden for obligationsretten. Du har positiv opfyldelsesinteresse, og du har negativ kontraktinteresse. Og deres funktion kan kort opridses sådan her. Hvis vi starter med positiv opfyldelsesinteresse, så er det grundlæggende sådan, at hvis man benytter sig af den erstatningsmetode, så skal kontrahenten stilles økonomisk, som om at kontrakten er blevet hørigt opfyldt. Det vil sige, at det, man erstatter, det er hans økonomiske interesse i selve kontraktens opfyldelse. Hvis du har derimod negativ kontraktinteresse, så skal kontrakten der stilles økonomisk, som om at kontrakten aldrig var blevet indgået. Det vil sige, hvis man har afholdt nogle udgifter i tiltro til, at kontrakten den skulle indgås, og at modparten så er skyldig, at den her kontrakt slet ikke bliver indgået, så kan man få erstattet de udgifter, man har til netop indgåelsen af kontrakten, kan man sige. Og hvis man kigger på de forskellige anvendelsesmuligheder for positiv opfyldelsesinteresse og negativ kontraktinteresse, så er det grundlæggende sådan, at ved positiv opfyldelsesinteresse, så er der et krav om, at der skal være en gyldig aftale i aftalelovens forstand. Men når man bliver tilkendt fuld erstatning i Danmark, så kan man sige, at den nemmeste måde at opfylde på, det er jo bare ved at opfylde in natura. Det vil sige, at den, der er blevet tillagt, eller den, der skal betale erstatningen, kan bare vælge at opfylde kontrakten efter de oprindelige kontraktbetingelser. Men der kan fx foreligge umulighed, hvor det slet ikke kan lade sig gøre at opfylde kontrakten. Og der kan man i stedet opfylde den ved at betale den positive opfyldelsesinteresse, som nemlig vil være økonomisk ekvivalent med at opfylde in natura. Det vil sige, at de har den samme økonomiske værdi. Og det kan eksempelvis være, hvis man har afgivet en garanti på et produkt efter købelovens paragraf 42 stk. 2, men det viser sig, at det her produkt kan slet ikke leve op til de tilsikrede værdier. I så fald, så foreligger der umulighed, fordi at det her produkt vil aldrig kunne leve op til den her garanti, hvorfor at kontrakten ikke kan blive opfyldt. Så kan man i stedet betale den positive opfyldelsesinteresse, altså den økonomiske interesse, som den skadelidte har i opfyldelsen af kontrakten. Lige med produkter, så er der en undtagelse, der siger, at hvis de varer, som kreditor skulle have købt, slet ikke er stedige pris, hvis han skulle ud og købe den hos andre, så er hans opfyldelsesinteresse et eller andet sted lige nul, for han har jo egentlig ikke lige det tab ved, at han skulle ud og købe den hos nogle andre, hvis prisen vil være den samme pris, ligegyldigt hvor han køber den. På den måde, så har han slet ikke lige det tab ved kontraktbruddet her. Men hvis nu det er sådan, at kreditor slet ikke ønsker at oplyse om sin økonomiske interesse i den her kontrakt, det kan jo fx være af sådan erhvervshemmelighedsmæssige årsager, så kan man i stedet benytte sig af den negative kontraktinteresse. Fordi der skal man nemlig kun stille som om, at kontrakten aldrig var blevet indgået, så man behøver ikke oplyse om sin økonomiske interesse ved kontraktens opfyldelse. Den negative kontraktinteresse kan eksempelvis indebære udgifter til for eksempel besigtigelse af en ejendom, inden den skal sælges, eller advokatbistand, der er specifikt relateret til den koncipering af den her kontrakt. Og den negative kontraktinteresse forudsætter naturligvis, at det er modparten, der er skyldig, at kontrakten ikke bliver opfyldt. Og det vil jeg komme med et eksempel på lige om lidt nemlig. Man skal også holde sig for øje, at i dansk ret, dansk erstatningsret, der er hovedreglen, at man får fuld erstatning for sit tab. Det vil sige, at positiv opfyldelsesinteresse og negativ kontraktinteresse udgør begge to hver for sig fuld erstatning for sit tab. Og derfor så kan man ikke vælge begge metoder på samme tid. Man skal ligesom vælge enten positiv opfyldelsesinteresse eller negativ kontraktinteresse. Hvis det var sådan, at man kunne vælge begge to, så ville man få økonomisk overkompensation. Og det er ikke i overensstemmelse med den danske erstatningsret. Men hvis vi nu kigger på, hvornår man anvender hvad, så er det, som jeg sagde, grundlæggende sådan, at ved positiv opfyldelsesinteresse, så er der et krav om, at der skal være en gyldig aftale i aftalelovens forstand. Og det krav stilles der ikke, hvis man skal anvende negativ kontraktinteresse. Og derfor så, hvis du har en gyldig aftale, så skal man vælge, hvilken af de her metoder, man vil bruge. Og der vil valget i høj grad afhænge af, hvilken metode, der vil være mest økonomisk fordelagtig, kan man sige, hvor du vil kunne få den største erstatning. Og for bedre at kunne forstå,
hele brugen af det her, så har jeg lavet en case, der omhandler havvindmøller. Og i det første eksempel her, der vil vi benytte os af positiv opfyldelsesinteresse, for der er det sådan, at du har A, som er vindmøllesælger, og B, der er en fabrik, der producerer vindmøller. A indgår en købsaftale med C, om hvor at A skal levere 10 havvindmøller til en pris af 10 milliarder kroner. Og for at kunne levere de her vindmøller, så skal A have indkøbt 10 vindmøller hos B, og det gør han til en pris på 5 milliarder kroner. Men det viser sig efter, at aftalen er indgået, at de her vindmøller, som B leverer, slet ikke er egnet til at være havvindmøller. Det er bare helt normale vindmøller. Og B, altså det er trods, at B var velvidende om, at A skulle bruge dem som havvindmøller. Og derfor så vil A kunne rette krav mod B om erstatning i form af den positive opfyldelsesinteresse. Det vil i det her tilfælde udmåle sig til 5 milliarder kroner, for det er den fortjeneste, som A han ville have haft, ved at han kunne sælge det videre, eller sælge vindmøllerne videre til C. Hvis vi tager et andet eksempel, hvor man kan benytte sig af negativ kontraktinteresse, så har vi det her eksempel, hvor at du har B, der er vindmøllesælger, du har A, som er en fabrik, der producerer vindmøller. Og der, de indgår så, en, eller der kontakter B A, B kontakter A for at købe nogle vindmøller, der skal bruges som havvindmøller. Og til det svarer A, at det kan deres normale vindmøller sagtens bruges til. Og B siger, at det er jo selvfølgelig fint og bare godt, så de begynder stille og roligt konciperingen af kontrakten. I mellemtiden så sender B et hold uafhængige ingeniører ud for at allerede, eller for at tjekke en af de allerede opsatte vindmøller, for ligesom at se, om det, den her påstand er sand, altså om de faktisk kan bruges som havvindmøller. Det ingeniørerne finder ud af, det er, at de kan slet ikke bruges som havvindmøller. De er ikke vant til det, og metallet er ikke anvendeligt til at være i vandet i så lange perioder. Og derfor så vil B ikke slet ikke indgå den her kontrakt, fordi at de vindmøller, de viser sig faktisk slet ikke at kunne leve op til de krav, der er til brugen, eller til hans brug af dem, trods at A faktisk var velvidende om, at de skulle bruges som havvindmøller. B har så afholdt den her udgift på 250.000 kroner til det holdet af uafhængige ingeniører, og derfor så vil B kunne afholde, eller kunne benytte sig af den negative kontraktinteresse for at få erstatning for nemlig de udgifter, han afholdt, de 250.000 kroner, i tiltro til, at kontrakten skulle behørigt opfyldes. Og for lige at runde af, så vil jeg give nogle korte tips til, hvordan man kan bruge det her i en eksamenssituation. Først og fremmest, så skal man se, om der er indgået en gyldig aftale, fordi hvis der er det, så skal man konstatere, at både positiv opfyldelsesinteresse og negativ kontraktinteresse kan anvendes. Og derefter så vil jeg lave et kort oprids over, hvad der sådan er den økonomiske fordel ved både positiv opfyldelsesinteresse og negativ kontraktinteresse, fordi det kan sandsynligvis være forskelligt. Og derefter så skal man simpelthen argumentere for, hvad der er mest økonomisk anvendeligt, eller fordelagtigt, kan man sige. Jeg håber, det har været anvendeligt, og I har lært noget af den video her. Og til sidst er der kun at sige rigtig meget held og lykke til eksamen.